Jeg hedder Ramon Bom, og jeg vil vise jer, hvordan man laver den perfekte sandwich på god gammeldags på en god manier. Kigger herned, ser brødet, rigtig mange gode ingredienser. Vi tager smør først. Her er smøret. Brug sådan elegante bevægelser til at feje gennem smøret med din yndige kniv, eller brug den grove metode og bare tage et ton smør op. Smør smøret godt ud på brødet sådan her. Og husk endelig ikke spare på det, medmindre du bor i Mexico. Put det ned her. Ja, så tager vi ketchup. Så smører man den bare lækkert ud på brødet. Det er sådan, man så laver en god gammeldags bongo-ret. Se, hvordan den smukke ketchup fremhæver smøret i brødet. Vi vil nu smage retten. Denne mad fik i Politikens madanmeldelse -3 stjerner.